Hi. Hvad laver du her? Jeg spiser. Du kigger på mig. Ja. Mm-hmm. Jeg taler ikke med piger. Sådan aldrig? Nej. Jeg kender ikke nogen piger. Gør du? Mm. Fryser du ikke? Nej. Okay. Gør du? Lidt. Er du sulten? Nej. Kan du lige spille computer? Nej. Folk kan se os. Men der er jo ikke nogen. Mm. Du har ikke lyst til mig, eller hvad? Jo. Jeg tror, jeg bliver nødt til at gå på toilettet. Okay. Venter du her?